Hej, i dag der vil Line og jeg tage en dyst i King Domino. Og vi vil prøve at se, hvem af os, der kan vinde i det her spil. Hvis du gerne vil vide nærmere, hvordan reglerne til spillet er, så er der lavet en hvordan spilles video til det her spil. Jeg vil lave et link i beskrivelsen til den video. Men Line, er du klar til en dyst? Ja, det er altid klar på en dyst. Lad os se på, hvordan vores dyst den kommer til at gå. Ja. Og vi har sat spillet klar. Vi har to farver hver. Det vil sige, at jeg er gul og lyserød. Og jeg er selvfølgelig vinderholdet. Blå og grøn. Det får vi at se lige nu, hvem der kommer til at vinde. Vi har de fire startbrikker her. Så skal vi lige tage. Og jeg har fundet ud af i spillet, der er forskellige regler derude med, hvordan man skal starte i setup'et her. Men vi har simpelthen bare valgt at gøre det, at vi trækker, og så sætter den første brik på nummer 1, og så fremad. Det vil sige på laveste nummer først. Så Line, hun trækker. Helt tilfældigt. Trækker sig selv. Godt, så jeg får alle kronerne til at starte med. Ah, jeg har også en. Okay. Skal vi lige tage nummer? Skal vi lige så tage nummer 2 række her? Der var der mange kroner imellem at vælge imellem der, kan man sige. Du får lov at starte, Line. Jeg tror jo lidt, at man næsten bliver nødt til lige at tage det gode. Det tror du? Ja, det tror jeg. Altså, kan ikke se nogen anden mulighed. Mm-hmm. Jamen, så tror jeg. Så tager jeg. Ja, de to, der er her selvfølgelig, ikke? Må jeg placere. Det er fire forskellige brikker, jeg har fået mig her. Men der får jeg to korn og vand. Godt så. Du er heldig. Ja, det er jeg. Får det helt. Så jeg tror, jeg placerer en brik her. Og det vil sige, at jeg vil jo gerne have kornet. Og jeg tror bare, jeg sætter den her. Sådan der. Tager du nye brikker, Line? Ja, se, hey, så er det mig, der skal vælge jo. Yes. Det er det jo, sagt. Så kan jeg jo godt se, at jeg lige smutter hen her. Og der kommer også en der. Ved du hvad, jeg tror, jeg sætter den her. Herover. Jeg skulle meget tænke mig i det her. Ja. Var det så smart, det jeg lavede der, var? Nå, jeg håber, jeg kan se, det er noget. Okay, jeg tror bare, jeg tager de her. Jeg tror godt, jeg kan se, at jeg kommer til at skal flytte mit lidt. Du bygger opad. Ja. Så skal vi lige have nogle nye. Og hvad var det her? Det var en 14. Så 10'eren skal her. 10. 39. Og du starter. Yes. Skal vi se. Godt vil have noget skov i hvert fald. Er til alt det skov, du har der, det kan jeg da ikke forstå, Line. Skal vi se. 1, 2, 3. Ja, du må bygge 5 gange 5, må man bygge. Så kan jeg en nedad. Så gør jeg det så sådan der. Ja, så har du fået den så højt, du kan få. Og så tænker jeg umiddelbart, at vi godt lige have en krone til mit vand. Yes. Så kan jeg have et til. Så efterlader du de to til mig der, kan jeg godt se. Yep. Det passer også til dig. Ej, jeg kan ikke have skov og den. De ligger lidt langt fra hinanden. Nå. Ja. Jamen, du får også krone der. Ja. Jamen, jeg skal jo heller ikke lukke mit vand inden, jo. Men når du får den der, så kan du lægge den sådan der. Faktisk ligger mit korn der mega dårligt her. Hvad har jeg gang i? Hvis du ligger et korn der. Ej, ja. Men jeg har lavet min krone deroppe. Hvad har jeg tænkt på? Jeg ved det ikke. Jeg må slet ikke lægge den sådan der. Hvad fanden? Ja, det ved jeg da heller ikke. Nå, jeg tror, vi skal holde øje derovre. Var det da, jeg flyttede den op, jeg gjorde det der? Jeg tror bare, du snyder. Vi har det på video, vi kan se det. Jeg tror, jeg hopper den herop. Ja. Yes, og så har jeg lige en mere, ikke? Der, så er jeg også 1, 2, 3, 4, 5. Så jeg har min bredde og højde. Ej, så kommer jeg til at få et hul hernede. Det gør jeg.
tror da, der er rykket den før, Line. Så ser vi bare. Nå, jeg er først i vælger igen. Ah, der er mudderklier her. Der er selvfølgelig også den der. Nå, jeg får lov at vælge to. Jeg tror, jeg lægger den her. Tænke. Og vil jeg så have kornet? Eller vil jeg have den der mudder? Er du ikke gerne mudderen? Hold da op, Line. Jeg tror, du får mere ud af at tage kornen. Har du det? Ja. Jeg vil gerne have sat dem her sammen, jo. Ja, lige på. Det får du ved at tage det der. Og du får en krone til feltet også. Ja, jeg tror, jeg selv tager den der. Ja. Så kan jeg jo lige gætte den på hernede også, ikke? Så skal jeg bare have en vand, jeg kan få ind der. Ej, jeg kan jo ikke få en ind der. Nå. Ikke optimalt. Jeg synes, du får en ret stor skov der. Hold da magle en skov. Skal vi have de sidste fire brikker? Men jeg kunne godt blive en længere. Ja. Er det de sidste brikker? Det er de sidste. Det går hurtigt. Sidst vi spillede, der spillede vi i 7x7 grid. Når man kun er to, så kan man godt spille med alle brikkerne. Så den her, den er lidt lille. Ja, den er lille. Den er en lille sød ring. Det er mig. Ja, det er der. Det første vælger. Den her skal ligge. Og du kan stadig gå ind ud. Jeg kan ikke gå ind ud. Problemet er bare, at det måske ikke er det smarteste at gøre. Fordi jeg får jo, eller jeg vil jo kunne tage den der vandkrone. Mm-hmm. Og så vil jeg jo godt have lagt. Ja, eller den der til derhen. Og vandet til. Ja, det var vej, du vil ud. Du kan også gå ud her, ikke? Men kunne jo faktisk også. Jeg skal også have lagt den der krone til, det er vigtigt. Når jeg til din mudder, ja, så skal du ud derop. Mm. Så skal du ikke lukke den af. Så kan jeg ikke få lagt den vand der. Nej. Hvis jeg siger to. Så ligger jeg til skoven. Har jeg lavet et hul der? Jamen, jeg har også lavet huller. Bare roligt. Jeg føler, det her er dumt. Fordi så hvis jeg tager den der, så kan jeg lige dertil. Men nu skal jeg virkelig passe på, at jeg kan nå at lægge den der bræk. Fordi så skal jeg huske. Det synes jeg. Jeg kan ikke nå at lægge brækken, tror jeg. Fordi du bliver tvunget til at lægge andre, eller hvad? Ja. Men det er mig. Du skal det ikke bekymre dig. Det er derfor, jeg bekymrer. Hvad skal jeg lige tænke på her? Den her skal jeg placere. Og jeg skal i hvert fald have kronen hernede. Det vil sige, at jeg har... Den der giver mindst et point. Vand vil jeg også kunne ligge. Vandet vil jeg ikke kunne ligge. Jeg kan helt ikke vandet, men jeg kan ligge den. Line. Hvis du, mor... Jeg tror også, jeg tager den der, så jeg kan udvide min korn her. Ja, det er dig igen. Gud, det er mig igen. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Fordi... Hey. Fordi jeg kommer ikke til at kunne lægge den der, så... Ja. Fordi så... Må jeg få den? Nej. Så, Line. Nej. Jeg kan ikke bruge noget vand overhovedet. Jeg kan ikke lægge den der. Og måske alligevel, men jeg kan ikke bruge den til noget. Min blå er ikke med mere. Nå, så er det mig. Jeg ved ikke. Ja, men det er ikke optimalt, det sidste. Sådan er det.
Nej, det er ikke sådan. Hey, du får da en skov og en vand. Nej, det gør fordi jeg er tvunget til at tage den der først. Nå, nej, det var ærgerligt. Og så kan jeg ikke ligge den der. Ja, det var ærgerligt, Line. Det var godt. Jeg gør det her i protest. Okay, jeg fik heller ikke så meget ud af mig. Så mange gange har det givet til mig. Hey, spiller vi med eller ud hinanden? Det er den ene vej i hvert fald. Nå, skal vi fortælle nogle point sammen, Line? Nej. Jo. Hvorfor skulle du så tage den, da du kunne lige med den? Brug den! Jeg kunne heller ikke bruge den anden. Nå, Line, vi skal tælle point sammen, ikke? Jeg tror da stadig, du vinder. Det er ikke det. Jeg ved, jeg kunne lægge den der. Se, hvor perfekt det ville se ud. Ja, men det skete ikke. Jeg ved da ikke, min drøm. Nå, Line, vi skal tælle nogle point sammen. Du har 4 gange 2. Det er 8 point på mudderen. Jeg har ikke nogen mudder. Måske skal vi tælle den ene først, vi vil have noget. Det gør vi også. Så 1, 2, 3, 4. 8. Du tæller dine point sammen, Line. Nå, nej, det gør du så ikke. 8. 8. Og så... 8. 16. Hvis du husker tallene. 16. 18. 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gange 2. Det er 16. Plus 18. Det er 34. 34. Så du fik 34 point. Ja, og hvad har jeg så her? 1, 2, 3, 4, 5 gange 4. Det er 20 point. Og 2 gange 2, det er 4. Det er 24. Og 2 gange 2, det er 4. Det er 28. 29, 30. Hvorfor det der 2 gør? Nå jo. 1, 2, 3, 4, 5. Det er 10. Plus 30. Det er 40. Nej, det er det ikke. Det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. Ja. Skal vi tælle den igen? Det havde ikke hjulpet. Nej, det havde ikke. Det havde ikke hjulpet noget. Skal vi tælle den igen? Nej, fint. Jeg tror på det. Jeg ville jo have tabt lige meget bedre. Ja, det ville du faktisk. Der havde ikke gjort nogen forskel. Mm-hmm. Jeg havde fået lidt dobbelt kroner. Jeg havde faktisk fået, jeg havde ikke lagt mærke til, at jeg havde faktisk fået, den gav rimelig godt. Jamen, tak for spillet, Line. Tak for spillet.